Og derfor skal en Guinness kun serveres ved 6 grader. Alt under er bare for folk, der ikke kan lide Guinness. Okay. Hey, det minder mig om. Tror du hjælper mig i morgen? I morgen? Det der med dit nye køleskab, eller hvad? Exakt det mundo. Det er bare fordi, at vi skal være mindst 4, fordi det er så kæmpe stort. Det er amerikansk, med dobbeltdøre. Hvis ikke du var i et forhold for tiden. Men jeg har ikke nogen kæreste. Sagde du ikke lige, du var ved at importere et gigantisk køleskab? Jo, præcis. Specialimporteret. Dobbeltdørs, fryser, sodavands og ismaskine. 2 individuelle køleelementer og 10 hylder på hver Jeg vidste ikke, du var familietypen, Robert. Nej, jeg sagt bor alene. Så sig mig lige en gang, hvorfor du har brug for sådan et sindssygt stort køleskab. Prøv at se det her. Komedie, drama. Komedie, drama. Jeg spurgte dig lige om noget. Ja, hvad? Er der noget omkring konceptet her mad på køl, som du ikke forstår, eller hvad? Så, kammerat. Du tror, du misforstår mig. Jeg spørger dig ikke om, hvorfor du har brug for det skide køleskab. Jeg spørger dig om, hvorfor du har brug for sådan en monstrum. Jeg kan bare godt lide ideen om at kunne lave et festmåltid på et øjebliks varsel. Eller hvis jeg får lyst til en drink med lidt isterninger i. Du vil en rom og cola eller noget. Et festmåltid. Så hvad har du overhovedet tænkt dig at have i det her køleskab? Ja, hvad fanden har man i køleskab, mand? Bajer, kød, barbecue sauce, hvad vil jeg? Mad for fanden. Har du overhovedet tænkt på, hvad det får dig til at ligne? Altså, hvad er det, du snakker om? Hvad jeg snakker om? Jeg snakker om videnskabelige fakta her. Når en kvinde kommer ind i en fremmed mands lejlighed, så er det første, hun ser, det er hans køkken. Hver gang. Okay, nogle gange badeværelset. Jeg snakker ikke om sådan nogle undersøgelser foretaget i 1950 af nogle husmødre. Eller noget oldgammel forskning. Jeg snakker om undersøgelser foretaget så sent som for et år siden. Det er badeværelset, og så direkte til køkkenet. Ja, og altså ikke lækkert, at det første, de ser, er en splinter ny ismaskine. Lækkert. Hvad foregår der over med dit hoved? Hvad der foregår i mit hoved? Snakker vi ikke om et køleskab, eller hvad? Jeg snakker om et køleskab. Jeg er ikke helt sikker på, at du er med i den her samtale. Mig? Det skulle der stå og snakke om nogle fucking husmødre fra 50'erne. Husmødre. Jeg tror ikke helt, du har fanget min pointe. Men prøv at høre efter, for det er meget simpelt. Køkkenet og badeværelset er de 2 sidste områder, som kvinderne stadig har fuld kontrol over. Det er det sidste håb i kønnenes kamp. Jeg mener, du kan godt lide kvinder, ikke? Du vil gerne have en med hjem i ny og næ. Hvad så, hvis du gifter dig med en af dem? Gifter mig. Med hvem? Præcis. Forstår du det nu? Ikke en skid. Den her pige, som du skal til at have med hjem, hun skal til at se dit køkken for første gang. Men vil du gerne se mere til hende? Eller vil du gerne have, at hendes første tanker om dig er, at du er et mandsjuvenistisk svin, der banker kvinder? Hvad? Ligner jeg en, der kunne finde på at slå en pige? Når du køber sådan en amerikansk køleskab, så ja. Nu må du sgu holde op. Mener du det? Helt alvorligt? Det er gravalvorligt. En typisk mand er tvunget til at købe det dyreste fjernsyn, han kan finde. Med 20 højtalere surround sound. Og alle sportskanaler, han kan komme i nærheden af. Latterligt dyre biler, sommerhuse, fisketure og verdensberømte malerier er også på listen over det absolut nødvendige. Og ingen efterligninger. Kun de ægte, i de originale rammer. Og hvorfor? Fordi kvinder vil have rige mænd. De vil have tryghed og stabilitet. De vil sidde omringet af deres veninder, mens de praler af deres nye sommerhus ved kysten. De ikke bare kræver det. De har brug for det. Det er, hvad de er blevet opdraget til at vil have.
Og ved du så, hvad de ikke vil have? De vil ikke have deres komplet stylede nye husbund til at købe forkerte slags vandhaner. Så ved at investere i det køleskab, så kan du lige så godt tæve din fremtidige kone til døde og efterlade hendes lige i en vejkant. Hold da op, hva'? Du ville tænke over det her. Prøv at slappe lidt af. Jeg har ikke engang nogen kæreste. Og det får du heller aldrig. Så du bliver ved med at handle kvinder med nul respekt på den måde. Han tror ikke, din kone vil have det, når du sådan fuldkommen tager magten fra hende. Det skal jeg fortælle dig. Hun vil føle sig helt værdiløs og vil gå selvmord. Og det vil være din skyld for at have skabt sådan en skrøbelig fundament for jeres forhold til at starte med. Okay, jeg gør det nemt for dig. Vil du hjælpe mig i morgen eller ej? Med hvad? Køleskabet. Det vil jeg gerne, men min ryg den er ved at slå mig ihjel for tiden. Næste gang jeg beder dig om hjælp, så vil jeg se, hvad ja eller nej vil være nok. Det skal jeg prøve at huske.